korn til alle dyrene og kul nok til at fyre med. Men jeg kan ikke helt styre det, jeg bliver ved med at farme. Mangler redstone til maskinen og guld til skinnerne i minen. En kaktus vækster monster ikke kan bestige den, så jeg må bygge flere farme. Jeg skal have glowstone til mine lamper. Jeg er en gitter, så dyr ikke går og tramper. Så jeg er nødt til at være ham, der bygger en hel masse farme. Græsker for at klare en enderman. En af lamper, der kan lyse under vand. Mangler jeg noget af jer, en der kan klare det med mine farme. Jeg må have udbygget grillen, så jeg kan stege kylling over ilden. Og jeg er en chance, hvor jeg ikke spilde den, for at kunne få flere farme. Jeg har en tårn af vandmeloner, en masse TNT kanoner. Af frøer har jeg millioner, for jeg kan ikke stoppe med at farme.